teacher's copy? Der er en telefon, der ringer herovre. En vaskeægte skiffel på vaskepot, kontakt fast i gulvet, blanke parket, så når i hver en lancet. En vaskeægte skiffel på vaskepot. Alle i huset har her den sjove sang, de er sjældne for, vi spiller gang på gang. En vaskeægte skiffel på vaskepot, kanalhulen synger, lidt. Nej. Kan vi ikke have bøllebop? Nej. Det er fordi du er så fuld af sex. Bølle bop bop. Nej. Hallo, har I filmet der, hvor jeg er væltet? Ja, men altså på den her. Det har I. Sangen på, Janne, er du? Sangen. Den er gået død. Skræk. Ja, der skal ikke beskidt. Altså den videoklipper. Jeg lavede den dashboard til Hallo Sarah. Sarah, det kom med. Kom med, hun væltede. Udstrækket af i øret,
Hallo. Det kom med på video. Det kom med på video, det faldt. Plastikgulvet, blanke parket, så bæren revner i hver en lancet. Det går flat. Alle i huset har jeg de sjove sang. Vi er der pladser, vi spiller gang på gang. En vaskægteskibet. Kanariehulen synger, hvor der er duet. Med Mr. Jackson, som danser ballet. Det vaskægteskibet, jeg vil på vaskebræt. Hele familien bliver blanket af vores spil. Tanter og onkler vil gerne danse til. Vaskægteskibet, og vaskebræt. Min tante hopper rundt med vores gamle skæt. Så sideren sprænger i hendes korset. Det vaskægteskibet på vaskebræt. Alle står og lov, nu viser Ramadan. Vi vil have toner med rigtig klug og sang. En vaskægteskibet på vaskebræt. Mit hus er hele livet, alle har ret. Men hele kun en topslet og ret. Vaskægteskibet på vaskebræt. Sådan der.